Hej derude, og velkommen til denne sidste årets video, simpelthen, og ugens video. Der kommer lige to i den her uge her, fordi at vi er så gavmilde med at give ud for det sidste af julen. Og ja, i dag der skal det handle om den sidste del af julen, hvor jeg pakker de gaver op, som jeg fik i Næstved, som jeg pakkede op den dag. På forhånd så vil jeg gerne sige, selvom at videoen endnu ikke er begyndt endnu, så vil jeg gerne sige mange tak for i år, fordi I har fulgt med. Min nytårsvideo den kommer lidt senere, end den skulle være kommet, fordi at jeg simpelthen har det lille luksusproblem, at jeg ikke er gået i gang med at skrive den endnu. Det har jeg tænkt mig at gøre i løbet af i dag og resten af ugen ud, så den forhåbentlig kan være klar til i næste uge. Og det var nok om næste uges video. Lad os komme i gang med denne uges video. Og glædelig baghjul, godt nytår, og lad os så komme i gang. Hej hej. Det er lige anden halvleg. Fuldstændig. Så er det blevet tid til min lille gavepyt. Og det dykker. Jeg dykker. Og jeg tager en af dem, hvor jeg har en god idé om, hvad der er i. Ja, okay. Til Alexandra, glædelig jul og godt nytår, kærlig hilsen, hundene, Michael og Lilian. Og det er så Lilians mik. Yes, det forstår sig. Lilians mand, ja. Ja. Og ja, Lilian har ikke kunnet tige helt stille med, hvad det var, at jeg skulle have. Så jeg tror godt, jeg ved, hvad det er, men jeg er jo stadig overrasket, så at få endnu i den her verden. Ja. Man kan altid blive overrasket. Det er simpelthen et gavekort på 400 kroner til Zalando. Okay. Dejligt. Ja, det kan jeg sagtens bruge. Morten har givet mig et par 500, og så nu har jeg 900. Ja. Det er skønt. Ja. Så nu kan der muligvis blive råd til både den trøje, jeg gerne vil have. Ja, både den trøje, jeg gerne vil have, og et par arbejdsbukser. Ja. Jeg har ikke tænkt mig at købe en trøje til 900 kroner. Ah, bare roligt. Det var 600. Det vil da næsten være frugt. Ja, jeg er lidt. Men når man har to gavekort, så kører bussen. Tusind tak for det, Lilian og Mik. Vi kører bare videre, Erling. Ja, du dykker igen. Vi dykker simpelthen videre. Og det er til mig igen fra Erling. Jeg tænker, de her gaver, dem kan jeg godt nå at udpakke nogenlunde hurtigt nok til at... Ja. Der går i hvert fald ikke en time med det. Nej, det skulle det meget nødigt gøre, da. Ej, så skal jeg pakke. Meget langsomt. Skal du pakke ud i slow motion? Så, ja. Så må vi speede op igen med en timelapse. Sikke noget. Nej. Nu ryger der ting og sager ud. Jeg tror, vi må være forsigtige. Ja, det er nok en god idé. Jeg så, hun puttede forskellige ting i. Hun spurgte, om det var til en mand eller en dame. Så siger jeg, det er absolut til en dame. Ja. Jeg husker sidste gang, hvor du gav mig, jeg tror det er en af de gaver, hvor jeg har fået noget lignende før. Og der glemmer jeg aldrig, at jeg fik en creme til noget, hvor der var 40 plus i. Og så tænkte jeg, så gammel er jeg så ikke blevet nu, ærlig. Det er noget værd noget med de der. Nej, så har vi et gavekort til Matas for hele 200 kroner. Åh, nu skal jeg lige passe på, at den ikke er ved at falde ud. Tusind tak, ærlig. Jeg er velbekomme. Jeg håber, du kan bruge det. Selvfølgelig. Der er altid noget hårsæb, der kan... Også de ting, hun lagde i til dig, ikke? Jo. Der er noget... Det er fra Mattes på Nørre Vold. Ja, spændende. Der er noget naturlig hårsæb her. Noget shampoo med E-vitamin og aloe vera. Og så er der noget gel. Det er nok noget kropsæb af et eller andet art, går jeg ud fra. Sådan en lille bit sød en. Mm. Og så har vi, jeg har da fået en masse små gode ting her ekstra også. Jeg tror, det står på fransk, så det skal jeg ikke 100% sige. Nej, det må du heller ikke bede mig om at udtale. Nej, det er nok måske noget ansigtscreme. Ulfranie. Og noget, det står også på fransk. Jeg får mange franske ting i dag. Jeg må hjemme have fat i Google oversat, men det kan være, det er sådan noget deo-creme. Dem plejer man nogle gange at få i sådan nogle her. Jamen, det var da dejligt. En ting, det er et gavekort, hvor man kan bruge på en masse dejlige ting, men så får man lige noget shampoo og cremer. Og... Jeg fik også et eller andet, som hun smed ned i. Ja, jamen, det er dejligt. De har nok haft lidt ekstra at give af. Til mig fra Helene, som også er fra Matas. Jeg bliver beriget med ting fra Matas i dag. Ja.
Og det skal lige siges, ikke for at prale, men bare til ren info, at jeg har så fået flere gaver end det, der er her, fordi jeg jo har holdt todelt jul. Så de gaver må jeg lige lave et fotosession af på et andet tidspunkt. Så man lige kan se, hvad jeg ellers har fået af mange dejlige gaver. Ja. Den her, den ødelægger vi simpelthen bare, fordi den er så tynd. Der er også et lille gavekort. Det er ikke et fint kort. Det er sådan en rigtig damefarve, det her. Der er 150 kroner på. Nej, okay. Så har jeg hele 350 kroner. Så, der fik jeg i hvert fald den der creme til ansigtet, som jeg måske ikke fik i den anden pakke. Det kan jeg i hvert fald se, uden at jeg kan fransk. At det må være sådan en i hvert fald. Det mangler jeg faktisk også, fordi det, jeg bruger lige nu, det er en øjencreme. Og der var kun sådan en i det. Men det gør ikke noget, for det er tanken, der tæller. Og jeg kan godt lide gavekort. Ja. Og ansigtscremer mangler jeg, så det kunne ikke, det kunne ikke falde på et mere tørt sted. dejligt. Og det er fra Kenneth til mig. Også en Matas. Også en Matas, ja, det er dejligt. Ej, hvor er fedt med, hvor fedt som det var. Ja, men jeg heller ikke ønsker mig andet end gavekort til Matas. Og det har vi også her i den damefarve på 200 kroner, så nu har jeg 550 får jeg det til Matas. Jeg skal rigtig ud og shoppe, så kan jeg måske endelig få den røde neglelak, som jeg mangler. Der har jeg fået mineralwater, kreatin og protein, B-vitamin 4. Nå, det er sådan noget make-up fjerner. Mm. Ja, det kan man også altid bruge til øjenskygge. Det minder om, at jeg skal have købt en ny øjenpær. Det, der bliver kommet på, det skal jeg også tage sig igen. Ja, det hænder jo. Det var da også en sød lille ting. Vi kan godt lide ekstra ting, det er dejligt. Mm. Og så er der fra far til... Simpelthen fra far til mig. Så må vi se, om vi kan åbne den. Jeg kan godt forstå, at du snakkede om det der med noget tape der. Og hvad jeg skal kunne sagt, nette skal jeg ikke. Nej, det er så tæt, som det er udkendt. Jamen, det er sådan noget. Det er børnetape. Ja, det vil jeg faktisk godt. Det er flyvende tape. Det var lige før min ring også, tror jeg. Nå. Så. Bum, bum. Jeg håber ikke, det er noget, der kan gå så nemt i stykker. Nej, det er... Jeg vil sige nej, fordi det er pakket ikke op på en anden måde. Det skulle ikke... Jeg skulle kun sove til min rig og flå. Ja, det kan jo være sjovt at gøre en gang imellem. Ja, hvad kan man? Hvad kan det dog være? Ja, hvad kan det dog være? Og er det sådan et armbåndsur, ligesom sådan et smartwatch? Er det sådan en skridttaller? Ja, både det ene og det andet. Bluetooth, heart, radiation... Blandt andet, når du er på Disney Center, kan du have det på. Nå, det er sådan en til at sælge kalorier og skridt og... Ja, du kan kun det ene. Ja. Og der er uger den er på. Den er også for Bluetooth, men den er også leding med. Okay. Så der er begge dele. Den vil jeg altså ikke pakke så meget op nu. Fordi at det kan hurtigt blive noget rod og miste nogle ledninger her. Du var sådan lidt træt af, at du skulle bruge telefonen hele tiden. Ja, til at med kalorier og det ene og det andet på. Jamen det var da udmærket tænkt. Og glædelig baghjul, godt nytår, og lad os så komme i gang. Hej hej!